Hej, skorpion! Så blev det november måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skulle du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning er til skorpion, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din sol, måne og ascendant videoer, fordi nogle måneder så resonerer de altså bedre til dig. Så vil jeg også, inden vi går i gang, starte med at sige tusind tak, fordi her i oktober måned har jeg haft 21.000 besøgende. Det er meget overvældende, når jeg ikke engang har været i gang i, eller været i luften et år endnu, så tusind tak for det. Uden dig, så var det her simpelthen ikke muligt. 1. december har jeg årsdag her på Facebook. Det er første gang, jeg gik live eller lavede mit første opslag. Så hold øjnene åben, der kommer der sikkert til at være knald på, fordi jeg er jo fuld af overraskelser. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang med din læsning. Jeg har valgt i den her måned at gøre tingene på en anderledes måde. Så jeg har taget hul på Greenwich tarotkort, og dem har jeg aldrig arbejdet med før. Det er min jomfru-tur. De er en lille smule anderledes end almindelige tarotkort, så bærer over med mig, hvis jeg har lidt lang tid om at komme frem til svarene. Jeg har også givet dig budskaber fra Dawn Ritual, Krystalengle, og så har du fået gode råd fra livets visdom, og så har du også fået gyldne drømme fra Lenormand. De er simpelthen så smukke, de her kort, og nu er det på tide, jeg får dem brugt. Så når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang. For der sker simpelthen så meget for skorpionen her i november måned. Du starter altså med The Horned God. Det er, hvis jeg husker rigtigt, også det kort, vi kalder yppighedspræsten. Så og det her, det er altså en gud, du tager altså kontrollen over dit liv igen. Du får altså konfronteret nogle mennesker og skåret fra med det, der ikke hører til længere. Du er i den grad dyrenes ven, så måske du kæmper en sag for dyrene. Måske at du lige har adopteret eller overtaget et dyr for nogen, der ikke har kunne finde ud af at varetage den her kærlighed for de her dyr. Du har ovenikøbet horn i panden, så jeg vil sige, det er bare ærgerligt for dem, som går imod dig, for så bliver de altså ramt. Så bliver de altså ramt af dig, fordi du er så stærk, og du står så sikkert og så godt. Du har styr på dit netværk, du har styr på dit fundament, og du er du står stærkere, end du nogensinde har gjort før. Vi har prøvet lige at se alle de der smukke blomster. Blomster er udvikling, så du gennemgår i den grad en kæmpe personlig udvikling. Og det er altså med til at gøre dig stærkere og stærkere her i november måned. Men der er altså også nogle. Det har også været en svær tid. Vi har de fire bager, og det er jo sådan, jeg normalt ikke læser kortene på hovedet, fordi jeg altid får at vide, hvordan kortet skal læses. Det er simpelthen en hel sindstemning, som jeg mærker, når jeg har med kortene. Men nu skal vi jo gøre tingene på en anden måde. Så i dag, der får du altså kortene modsat. Men nu skal jeg vende om, så du bedre kan se det. Fire bager handler altså om, at du har altså været i en situation længe nok, hvor du har vendt og drejet en konflikt. Du har tænkt over, hvordan du skal løse den her konflikt. Det er noget, der berører dig følelsesmæssigt, fordi bære handler om at bære, containe og rumme. Vi har den her dør,
En dør symboliserer en udvikling, en ny begyndelse. Og vi har ham manden, der står herude på den anden side af døren med et bære. Så der er altså der har virkelig været en blokering i den her udvikling. Og det siger jeg, fordi vi har altså også hovedet er på hovedet. Kortet er på hovedet. Nej, hvor jeg allerede vrøvler, det beklager jeg. Kortet er på hovedet, så der har været en blokering i forhold til den her udvikling. Men fordi du har fået kortet på hovedet, så begynder det altså at gå bedre. Det begynder at blive nemmere for dig at træffe den her beslutning, som har været lidt som pest eller kolera. Men tingene ser altså anderledes ud for dig. Du har fået tre svær. Og normalt handler tre svær om at få pierced sit hjerte og være ulykkelig, men det kan man jo ikke ligefrem sige, det her kort er. Prøv at se al den glæde og den kærlighed, der er. Vi har igen døren, hvis ellers jeg kunne ramme døren her fremme. Så der starter altså nogle nye begyndelser for dig her i november. Du kommer altså til at træffe nogle valg, som kommer til at gavne dig personligt. Står du i en situation, hvor du har en virksomhed, så kommer du altså til at træffe nogle nye beslutninger i forhold til den her. Det kan være struktureringen af din virksomhed, det kan være i forhold til de her medarbejdere. Men det kommer altså til at være fremmende for din virksomhed. Det kommer til at være fremmende som dig, for dig rent menneskeligt. Hvis ikke du har en virksomhed, så kan det være i forbindelse med en jobsituation. Det kan også være i forbindelse med noget privat. Men tingene begynder altså ligesom at blive mere positivt. Vi har svanen hernede, som er hvid, og hvid er symbol på det her med at være ægte over for sine egne følelser. Tre svær. Svær handler om at skære fra. Det handler om, hvordan vi tænker om tingene, så du bliver altså mere klar i forhold til nogle tanker, du har haft længe omkring nogle beslutninger, som altså påvirker dit hus, som påvirker dit hjem, som har påvirkning på hele dit livsfundament, vil jeg sige. Det lyder meget stort, men jeg håber, det giver mening for dig. Du skal altså have gang i din kreativitet. Vi har mønternes knægt. Og i det her tilfælde, der står hun altså med det her tomme lærred og skal have malet den her flod, vand af følelser. Så der er mange følelser i dit liv her i november måned. Der er mange overvejelser. Men for at du ligesom kan tage den her beslutning, så er du altså nødt til at få gang i de her kreative sider. Så hvad er kreativt for dig? Er det at snitte en træmand, ligesom Emil fra Lønneberg gør? Eller er det at strikke en ny sweater? Eller er det at tegne eller male? Eller er det noget helt andet? Det kan være at gå til yoga. Det er også kreativt. Så find ud af, hvor din kreative evne er henne, og så få praktiseret den, få gjort noget ved den, fordi du har den grad brug for at ytre din kreativitet. Når det så er sagt, så er du altså lidt i tungsind. Vi har fem mønter. Fem mønter handler om at føle sig udenfor i kulden. Vi har fællesskabet her omkring bålet, og du sidder her på bænken helt for dig selv. Men jeg har altså fornemmelsen af, at det er en beslutning, du har taget. Du har taget en beslutning om at forlade fællesskabet, fordi der er nogle ting, du skal fordøje. Der er nogle ting, du ligesom skal have gjort op med dig selv. Så selvom det er koldt, og selvom det er lidt ensomt, så er der altså en formål med det. Og det er simpelthen i forhold til den her fremgang, i forhold til, at der skal træffes den her beslutning, så er du nødt til at have lidt ro i dit hoved. Det er det, jeg får ind. Når det så er sagt, så har du fået, hvad står der her, fem stave. Og fem stave handler altså om noget uenighed. Du har fået kortet på hovedet, men nu vender jeg det lige om, så du kan se det. De her fem mennesker, de står og kaster den ene spell efter den anden på hinanden herude i det her, så der er virkelig kaos på situationen. Men fordi du har fået det her kort på hovedet, så det fortæller mig altså, at nu griber du ind. Du vil ikke finde dig i det her sniksnak længere. Det er det, du tænker over her. Du tænker over, hvad er det for noget sniksnak, der foregår i den her gruppe, og det gider du ikke at være en del af. Så du får skåret igennem og sagt, jeg vil ikke finde mig i det her.
skyllerumssnak, som vi taler om i min branche. Det kan være sniksnak, det kan være sladder, det kan også handle om dårlig opførsel blandt din kollegaer, det kan være i forhold til din ansatte, det kan være i forhold til et gruppearbejde, men der er altså noget ubalance, som du i den grad får skåret igennem omkring og siger, det gider jeg simpelthen ikke at finde mig i, det gider jeg ikke, så er det bare ud af hytten, skulle jeg til at sige, hvis det er sådan, at du ikke kan opføre dig ordentligt. Det fører altså til lidt frustration for dit vedkommende. Vi har de 10 svær, men heksen har ligesom lavet en cirkel omkring sig selv. Vi har alt det uhyggelige ude omkring, og så har vi de varme farver inde i midten. Og hun er altså ved at koge. Hvad er det, hun er ved at koge? Jeg tror, det er en pastinak. Så hun er altså ved at forberede sig selv på et måltid. Og give sig selv noget ernæring. Så du har altså været nødt til at træffe nogle svære beslutninger, nogle svære følelsesmæssige beslutninger, i forhold til, at du kan skabe vækst i forhold til dig selv og dit eget liv. Og det gør altså, at du er lidt alene her i november måned, men det ser jeg altså som en positiv ting. Når det så er sagt, så har jeg altså trukket et ekstra kort, fordi jeg vil ikke efterlade dig med den følelse. Og du har selvfølgelig fået 6 svær, og 6 svær handler om at flytte sig fysisk fra A til B. Så der bliver altså skåret igennem, der bliver valgt fra, der bliver sorteret til, i forhold til, hvem kan du regne med, og hvem kan du ikke regne med. For nogen handler det om en fysisk flytning, men for størstedelen af jer, der handler det simpelthen om at flytte sig og tage en beslutning og stå ved den her beslutning. Så du kan blive ved med at videreudvikle dig og din virksomhed, så du kan blive ved med at videreudvikle dig og din personlighed, hvordan det end resonerer i dit liv. Når det så er sagt, så har du altså fået reven. Reven handler om, at du skal se dig over skuldrene, fordi der er altså nogen, du ikke kan regne med. Reven er lusket og snedig og er lidt giftig. Så der er altså nogen, der prøver at vende dig ryggen, som siger en ting til dit ansigt, og lige så snart du vender ryggen til, så er det altså en helt anden historie. Så vær opmærksom på giftige forhold, giftige relationer. Når jeg siger giftig, så handler det altså om det her sniksnak, apropos de 5 stave. Der er altså virkelig nogen, som ikke vil dig det bedste. Og du skal altså have sat de her grænser, fordi lige nu der er du et lille brændeskur, altså og bygninger af hvordan vi har det. Og for du kan blive stor og stærk, som vi har manden her, så er du altså nødt til at træffe nogle beslutninger, og du er nødt til at få justeret lidt i forholdene, men der er kun én, der kan træffe de her beslutninger, og det er dig. Når det så er sagt, så har du altså fået lægen, og lægen er god nok, når det er sådan, at vi skal pløje marken, eller når vi skal hentet kornet ind i laden. Men ellers så kan man altså skære sig på en læ. Man kan komme roligt til skade. I sågar kan man også slå ihjel med en læ. Så du skal altså passe på, at du ikke skærer dig. Du skal passe på, at du ikke brænder fingrene. Du skal passe på, at hvordan du ligesom lægger den her plan. At det handler der om, at du skal skære nogle ansatte fra, handler det om, at du skal skære noget fra i dit liv. Det kan være nogle venskaber, nogle relationer, som simpelthen ikke er gode for dig. Men tænk dig om, fordi du kan altså også risikere selv at komme til skade i den her beslutningstagen. Så lyt til dig selv. Mærk efter, hvad der føles rigtigt. Det er meget konkret, men jeg håber, det giver mening for dig. Når det så er sagt, så har du altså fået månekortet 32, og månen handler om at stole på sin intuition, stole på det spirituelle, det her med at mærke efter, hvad føles rigtigt nede i din mave, hvad siger din intuition, hvad siger din mavefornemmelse, og hvordan risler det ned ad ryggen på dig, fordi du har en stærk forbindelse til universet.
Kig i din lup, mærk efter. Kig om, er der nogle detaljer, som du har lukket øjnene over for. Når vi har leen, og vi har reven, så kan der altså også godt være tale om noget bedrag af økonomisk karakter, særligt hvis det er sådan, at du sidder derude og er virksomhedsejer. Så du skal altså lige være lidt opmærksom på, det kan være i forhold til kontrakter, har du gennemlæst det hele, hvis du skal skrive under på en kontrakt, og ellers så vil jeg altså anbefale dig at vente med at skrive under på en kontrakt, til vi kommer til december måned, for så ser tingene altså anderledes ud for dig. Ja, sådan er det. Hvad hedder det? Stol på din intuition. Og mærk efter, hvad der er rigtigt for dig. Du er i den grad stærk her i november måned, så tro på dig selv. Så har du fået konfrontationen. Vælg din kampe med omhu. Apropos det her med, er det nu, du skal tage den her beslutning? Eller har du gået for længe nu om den varme grød, og er det i virkeligheden nu, der skal handles? Påfuglen. Hæv dine standarder. Så hvad hedder det? Lad være med at undervurdere dig selv hele tiden. Kast dig selv ud i det her beslutningstagen. Der er som sagt en konfrontation, der venter lige rundt om hjørnet, og du kan ikke blive ved med at finde dig i det her dårlige adfærd. Op ad kuldkælderen. Tag skridtet mod positiv forandring, så ved, at den her beslutning, du skal træffe, den har altså i den grad en positiv forandring med sig. Op med humøret, lev i øjeblikket. Så igen det her med, stol nu på dig selv, tag det her skridt, nu skal der altså handles. Og så har du fået venskaber med dyr. Apropos, jeg startede med at sige med den her Gud, du i den grad dyrenes ven i den her måned, og måske i virkeligheden har du adopteret et dyr eller gjort noget særligt godt for et dyr her i november måned. Kæmp for alle dyr. Ja, det sidste kort, jeg har til dig, det er hvilken krystal, der kan hjælpe dig her i november måned, og du har fået en gul jaspis. Kontrolproblemer. Brug din gudgivende styrke og kraft i stedet for at frygte, at andre måske prøver at kontrollere dig. Ja, du kan næsten ikke få det mere klart, kære skorpion. Det var, hvad jeg havde til dig her i november måned. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer mine opslag. Jeg bliver så glad hver eneste gang. Smid mig en besked, hvis du ønsker en læsning. Og ellers så ses vi til et års jubilæum i den 1. december. Kan du have det godt? Hej!